Virkelig en blokkervæg, det der, Morten. Det er en blokkervæg. Skal vi skal, kan du ikke stå herovre? Jo, hvor er lige sådan lidt. Ja, lige her, ja. Snask på. Ej, hvor lækkert. Kører vi? Vi kører, dude. Cool. Velkommen til en ny vlog. Vi står herude foran. Menu. Oh yes. Okay, fordi at vi skal have det sundt og sjovt i dag. Ja, vi skal ind med Patrick lige om lidt fra Sundt og Sjovt og købe ind, fordi vi skal lave en madvideo på kanalen, som kommer efter den her video, vi ser lige nu. Det skal vi ind og handle til nu. Han sidder hen og venter. Jeg har ladt ham hænge lidt. Master Dow er in the town. Boom. Så vi skal bare fucking hygge os i dag. Så vi skal skyde den her vlog, I ser lige nu, den skal vi skyde i dag. Vi skal lave madvideo hjemme ved Simon. Og så skal vi træne med ralledrengen, tror jeg. Og måske spise noget kage, hvis han ikke har planlagt sig ud af det. Så nu skal vi lige have fanget Patrick, han sidder her i sin bil. Sidder lige og ser noget porno. Han sidder bare derinde. Nej, det er øjen! Hvad så? Hey dude. Hej. Uha. Så er I her begge to? Ja, kraftedeme. Nu er vi klar. Det er fredag. Vi skal lave mad, og vi glæder os. Åh, det er fedt, mand. Hey dude. Hey. Hej, godt at se jer. Det er også spild at handle. Man må godt holde her, Emil. Ja, man må, ja, man må holde et team. Du kan holde der. Jeg holder herop. Vi kører ind i menuet. Shit, mand. Du er tidlig på den. Jamen, jeg har også jeg har indtaget 400 meter med ravin, hvor vi går her lige nu. Det er ikke engang nok. Nu tager jeg over her. Tak. Ja, tak. Igen. Vi fyrer med dig, far. Jeg vil have den her. Det er en af de der, man, de lidt tjuskede sweater, som man godt kan tillade sig på, hvor man tænker, at den er ret fed alligevel. Det kan man godt. Men ja, lad os bare kalde ind. Lørdag søndags omeletten. Hvad kan du godt lide nu? Hvad spiltmøderne vil du købe det her ud, ikke? Økologiske æg fra Urupgård i Nykøbing Falster. For folk, hvad er det, der er så vigtigt? Køb økologisk æg. Because we like dyrevelfærd. Sådan der. Hvad så, Morten? Jeg ved ikke, hvad der foregår. Morten. Så fik vi sat den her. Det er kraftigt med handlet, det ud. Kan vi åbne her, eller hvad sker der? Ja, det kan vi godt. Jeg tror ikke, der er plads derinde. Der er gear. Jeg tror, du skal ind på bagsædet. Skal det over? Ind på bageren. Åh, der kommer altså en ny. Ej, nederen bil, altså. Kom jeg til her, gud? Ej, ja, den er ikke pæn. Nej, jeg ved ikke. Ej, nej. Der er på kniven, ikke? Han er ligeglad. Det er ligeglad, han kører bare en ny. Alright, så planen efter Anders og jeg havde filmet alt det her mad video i fredag, skulle jeg have trænet med Rasmus. Han har bagt snore, som I kan se lige her. De var fucking gode. Men så gik der lidt for meget pif ned i den fra hans side, og han skulle lige køre nogle damer nogle vis steder hen. Så han kunne ikke træne med mig. Og sådan er det, Rasmus, når man går mere op i piger, end man går op i træning. Men det er fair nok. Hvis Anders han kan finde klippet frem, så Anders han fik jo smagt en kardemommesnore for første gang, da vi var lige inden vi tog ned i Norges. Morten undersignet. Vi er lige blevet færdige med at filme, og nu skal vi over på et bageri, som Morten han har hypet for mig i månedsvis efterhånden. Okay, rolig. Ja, det har men jo. Det har du. Do you know? Hvad er Juno-sættet, du er meget tæt på her? Ja, det er en kardemommesnore, en mandelcroissant og en boldmost. Det er det, vi skal have. Det er menuen. I fredags, og Rasmus' snore var fucking gode også. Jeg vil næsten sige, at de er lige så gode som Junos, men det må man selv være dommer på. Nonetheless, så vil jeg sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk at like videoen og subscribe. Og om en uges tid, så vil den her madvideo med Patrick Anton komme på kanalen her. Så be on the lookout for that. Og ellers så ses bare i næste video. Peace.